Ukraine fortsætter med at vise sin styrke. Mandag aften afsagde retten en dom om at dømme den russiske general Kirillov in absentia. Den russiske general er anklaget for at være direkte ansvarlig for organiseringen af brugen af forbudte kemiske våben af den russiske hær i krigen mod Ukraine på slagmarken. Der har været mange tilfælde af synsdag. Den samme general organiserede dette i Syrien. Næste morgen sprængte ukrainsk efterretningstjeneste eller spioner i centrum af Moskva-generalen, da han forlod sit hjem med sin assistent. Der var anbragt en sprængladning i madleveringsscooterens kur. Scooteren var parkeret ved indgangen til boligbygningen. Alle i Moskva blev igen meget bange. Ukrainerne har tidligere kun likvideret forrædere i Ukraine i Moskva. Nu må alle, der er involveret i forbrydelser mod Ukraine, frygte, når de forlader deres hjem. Europa har anerkendt målet som legitimt og undrer sig over de konstante likvideringer, som Ukraine organiserer. Propagandisterne på tv skriger som svin, at dette er et terrorangreb og terrormetoder. Det er morsomt at høre sådanne ting fra en terrorstat, der affyrer raketter mod fredelige borgere hver dag, mod fødeklinikker eller mod det mest berømte hospital i Kyiv, hvor børn behandles for kræft. Med andre ord ønsker Rusland at dræbe børn med raketter, før kræften gør det. Generalen var kendt for sine metodiske optrædener på tv om amerikanske biolab i Ukraine, hvor man angiveligt udvikler kemiske myg og gæs, der spreder sygdomme til Rusland. Det er svært for en sund person at tro på dette, men hele Rusland tror på det, og disse idioter, terrorister og maniske personer fremsætter regelmæssigt sådanne udtalelser på NATO-møder. Rusland har allerede besat 15% af Ukrainas territorium. Rusland har naturligvis ikke fundet nogen beviser for sådanne laboratorier, for sådanne teknologier findes ikke, og jeg tror heller ikke, at det giver mening at bruge denne metode til at sprede biovirus. Hvis nogen fremstiller våben, er det Rusland, og de dræber mennesker i England, som det var tilfældet med Salisbury-sagen. Men deres narkotikahandel er endnu værre, da de spreder det over hele verden. Assad eksporterede 10 tons kontanter i dollars til Rusland. Den vigtigste indtægtskilde var en fabrik, der producerede kokain til de fattige. Ejeren af fabrikken, som for 10 år siden fik taget sin pilleproduktionsfabrik, viser alt, hvad der blev gjort der. Dette billige narkotikum blev også solgt i Europa. Hvordan kom det syriske narkotikum derhen? I underjordiske fængsler fandt de mennesker, der var forsvundet i hele landet siden styret af Bashar al-Assads far, og de huskede ofte ikke engang, hvem de variabel tortur og seksuel vold er de redskaber, som sådanne regimer bruger, som det ofte sker med den russiske hær. Der er tusindvis af beviser i de besatte områder af Ukraine i løbet af de sidste 3 år. Dette er rent ondskab, som man ikke kan forhandle med, men denne verden og regeringerne i Europa og USA er blinde for de almindelige menneskers lidelse. Jeg er sikker på, at hvis vi vil redde os selv, skal vi blive en folkelig styrke i denne verden. Det er moderne at starte et projekt for frigørelse af menneskets skæbne. Vi forbereder en film om dette projekt til udgivelse i marts. Deltag i vores projekt, som vil hjælpe dig med at blive rig og ændre denne verden, og vigtigst af alt beskytte din familie. Russerne fejlede, da Ukraine invaderede og allerede i 6 måneder har besat en russisk region på vej mod Moskva. Russerne fejlede med deres særlige operation og deres forsøg på hurtigt at underlægge sig Kyiv. Russerne fejlede i Syrien, og de fejler i at beskytte sig selv mod strategiske langdistancevåben. Nu er de magtesløse over for begyndelsen på en række likvideringer. Russerne fejlede, og Putin fejlede. Russerne fejlede, da Ukraine invaderede og allerede i 6 måneder har besat en russisk region på vej mod Moskva. Russerne fejlede med deres særlige operation og deres forsøg på hurtigt at underlægge sig Kyiv. Russerne fejlede i Syrien, og de fejler i at beskytte sig selv mod strategiske langdistancevåben. Nu er de magtesløse over for begyndelsen på en række likvideringer. Russerne fejlede, og Putin fejlede. Hvilke konklusioner skal drages af dette? Efter min mening vil de ikke gå med til forhandlinger og ønsker en krig med Europa. Hvis de indgår en aftale, vil Europa være klar til krig om 5 til 10 år. Den krig vil ikke længere være med Ukraine, men med Europa. I vil fortryde alt, hvad I ikke gjorde for Ukraine.